Jeg har gået og tænkt over, at jeg skulle op ind i studiet her et stykke tid. Og nu gør jeg det. Nej! Jeg er i gang med at lave content! Det er content! Ah, ja, den er okay, den er bedre, jo. Kom, døde papkasser nu. Jeg tænkte mig, at jeg var mega doven omkring så det her op og sådan noget, og sådan ikke særligt til, hvis det var, det var for småt og sådan noget, ikke? Men... Se noget. Jeg ved ikke, om man kan se en skid, men... Den passer fucking bare direkte i. What the fuck? Hej, det er svin. Hvad? Hej, det er svin. Hej, det er fede svin. Hold da op, man. Ja, det er meget svært at komme igennem. Vi skal fandme på ikke vælge i nogen af mixerne. Ja, jeg vælger ikke noget med. Ja, det er lavt. Nej, hej! Hvad? Jeg tror, jeg lavede din sang færdig. Hvad? Jeg tror, jeg lavede din sang færdig. Har du det? Ja! Sikkert! Jeg har lavet fucking meget om på den, og så er jeg fucking bange, og så hørte jeg fra det sidste, jeg havde sendt dig. Og så er jeg sådan, pyha, jeg har faktisk fikset det. Ja. Fedt, fedt, fedt. Fedt, fedt, fedt. Nice, nice, nice. Ja, men hvornår? Skal vi høre den nu, eller hvad? Okay. Vi kunne lave fiskestegspizza med brun sovs. Nå, ja. Det var hyggeligt, Mads. Hvad skal jeg lave nu? Det er sådan, at jeg kommer hele af hele.
lykke med at slå dig op i det. Music make you high. Nu er jeg samlet op i jorden for den her 2x500 watts forstærker. Den virker ikke. Altså, når jeg... Altså, jeg har ikke engang prøvet at koble udgangen i speakeren ud til min højtaler eller noget som helst. Fordi jeg ved bare, at når blæseren går med det samme, jeg prøvede før, så virker forstærkeren ikke. Men der er jo stadig en mixer i den, og alle udgangen og indgangen, ja, måske kunne det virke. Og hvor meget vi kan få til at køre med de kabler, jeg har. Jeg har ikke sammen derovre. Ja, vi skal få en port til den her. Smukt. Første forsøg. Smukt. Line i stedet for. Så kan man styre på gain.